Ja, god weekend. Hej hej. Nå, Malte. Så kommer din far nok også snart. Det bliver vi virkelig nødt til at finde ud af. Ja, lige et øjeblik. Ja, vi er altså stadig nødt til at få booket et mødelokale, ikke? Det tror jeg ikke er muligt. Ja. Vi kan da prøve. Ja. Okay. Ja, men hvis du kan ringe til ham og finde ud af det, så... Ja. Ja. Jamen, det skal jeg nok love. Ja, det er der styr på. Det kan du tro. Ved du hvad? Skriver du den dagsorden rent til i morgen, så? Det er fint. Tak, det siger vi. Ved du hvad? Jeg lægger på. I kan ringe når som helst, ikke? Godt. Hej. Hvorfor er det egentlig ikke far, der henter mig? Far? Han har fået en ny kæreste. Han kan ikke tage dig i weekenden alligevel. Hvad så med fodbold? Goddag. Ja. Ja, det hører jeg. Ja. Nå. Jamen, vi har møde kl. 8, og så giver vi et udkast. Det får I inden 10:30. Ja, men det gør vi. Vi er i fuld gang. Det er vi, ja. Raring to go. Good luck. We're a team. We make our own money. Ja. Remember, this is a race, not a beach party. Got it. Jamen, vi har jo møde kl. 8, og vi er til jer, ikke? Det vi siger, det er, at I får et udspil for os kl. 10:30 i morgen. Er det i orden? Prøv at høre, det gør vi så hurtigt vi kan. Vi har alle folk i gang 24 timer, så vi gør, hvad vi kan. Og det vi har snakket om... Lige et øjeblik. Hvis ikke du holder op med det der, så sætter jeg simpelthen ind. Så kan du gå resten af vejen hjem. Er du med? Undskyld, hvad sagde du? Nå, ja, vi har fået udsat det, så I kan komme. Jamen, det sørger jeg for i aften. Jamen, inden 21, så ringer jeg til dig. Se, mor. Det jeg mener, det er... Kan du... Altså, vi tager selvfølgelig hen til konferencen bag... Så er jeg her igen. Ja, du må undskylde forstyrrelsen. Vi er alle mand i gang, og I får det inden i aften kl. 21. Det lover jeg. Jeg går hjem og lave det færdigt nu. Ja. Ja. Hvis I vil udfylde det sidste skema der, så det vil være en stor hjælp. Se, mor. Ja, jeg er nødt til at smutte et øjeblik. Ja. Jamen, jeg ved godt, at I skal have det færdigt i dag. Ja, lige 2 minutter. Hej. Se, mor. Hvorfor er det egentlig ikke far, der henter mig? Nu.
more time. Thought you were gone for a while. Everything seems so worthless. Walking through days with my stone face. The difference is so strong. If you're here or if you're gone. I took a view inside. Saw in my faith you'll never hide. And the funny thing is, it is me who's gone. 'Cause you'll never ever go anywhere. And your word for me was